Okay, så synger jeg den her. Ja, så synger du den. Nej, du synger en først, så synger jeg en bagefter. Nej, den samme. Jamen, du skal først lære mig den. Du synger den. Og jeg synger solen. Jeg synger natten, og du synger solen og dagen. Okay. Du synger mor. Jeg kan ikke sange. Så send en sang. Og jeg synger den. Okay. Du synger Så jeg synger lige solen, og så synger du solen. Du synger solen. Solen er ikke sovet. Himmel stille lavner. Hey hop, dit hjerte og lav. Hej, lav, lav, lav. Nu synger du den. Skal jeg synge det, du lige har sunget? Ja. Det kan mor ikke finde ud af. Jeg kan ikke den sang. Kan du så ikke lige lære mig natten også? Okay. Natten er ikke farlig. Stille himmelig. Samme solen livlig. Amande. Amande. Kan du synge Lego-sangen? Ja. Lego-sangen? Jo. Hvad kan jeg? Alle super duper. Alle super duper. Du synger Lego-sangen. Jeg har ikke set filmen. Alle super duper. Alle super duper. Alle super duper. Kan du synge frostsangen? Ja. Den på frost. Okay. Du synger først. Jamen, jeg kan den ikke. Okay, så. Og jeg synger den, så synger du den. Okay. Du synger bare med mig. Ja. Så synger du også. Og jeg synger. Du synger lige først, du lærer mig den ikke. Ja. Ej, så synger du sammen med mig. Ja. Du synger med min stemme med mig. Okay. Så, spil. Så synger du efter med noter. Så vi kan lave klima. Ellers kommer ud af vej. Vi laver aldrig noget mere. Sammen mere. Skal du have en guitar i fødselsdagsgave? Ja. Skal du have en guitar i fødselsdagsgave? Det er sådan. Så kan John lære dig at spille på den. Jeg kan gøre min storebror, det er lillebror, ikke? Jo, Og det er jeg, din lille søster. det er rigtigt. Og du er min store søster. Ja. Du synger sejlbådsang. Hvad for en sang? En cowboysang. Hej! Jeg kender ikke cowboy-sangen, Sif. Okay, jeg synger lidt. Så Jeg er bare... en glad lille cowboy. Nej, jeg synger. Så båden er ikke født, den hammer op. Er ham ond? Så synger du. Jeg kender den ikke. Du synger bare med mig som mig. Gør jeg det? Så bådmanden er ond. Og han Synger du, at cowboymanden er ond? Også cowboypigen? Ja, også prinsesserne. Også prinsesserne er også onde? Er de alle sammen onde? Er der ikke nogen gode? Heks. Er heksen god?
Nej. Heksen myg. Au. Er heksen ond? Ja, Men hvis prinsesserne er onde, så må heksen... Nej, prinsesserne er sød. Prinsesserne er sød. Nå, prinsesserne